Vi har efterhånden lavet en del blogindlæg i forhold til detailhandlen, og specielt med fokus på storcentrene og de mega udfordringer, som jeg mener, de står overfor. Nu er der udsalg, så jeg synes, det var sådan en god anledning til at tage den del op igen. Når man skal ud og kigge på, hvad der er, der sker ude hos ens bruger eller ude hos ens kunder, så kan man læse en masse analyser, men nogle gange så kan man også bare åbne vinduet og så se på de ting, som der allerede er derude. Og noget af det, som vi ved, jamen det er, at 62% af dem, som der har købt noget fysisk i en butik, de har fået deres inspiration online. Så det vil sige, at vi rent faktisk bruger digitale medier til at søge inspiration, før vi går ned i en fysisk butik. Ser man nu på langt de fleste af de her udsalgskampagner, som der kører, så ser det for eksempel sådan her ud på Frederiksbergcenters website. Så er der et billede, fordi der er udsalg, så kan man klikke sig ind, og så står der bare sale, sparer 30-40-70%. Så det her med, at brugerne de godt vil have inspiration, at jeg ikke kan se noget, hvad er det for en produkt, jeg kan købe, der skal jeg gå ned i centret for at se det. Og det kan godt være, at der er nogen, der tænker, jamen, så kan vi gå ned og få en god shoppingoplevelse. Men nu ved vi altså, at 62% de søger inspiration herinde, og det gør de også, når der er udsalg. Og kan de ikke få det, jamen, så kan det jo være, at de ender med at finde alternativer, fordi Zalando og Boozt og Stylebit, de holder også udsalg, og de gør det samme som centerne. De samler brands og butikker et sted, så man gør det nemmere for brugerne. Så det er rigtig vigtigt at agere på den her adfærd. Bilka har gjort det rigtig godt. Inden på deres shop, der er det faktisk sådan, at 40% af deres salg herinde, det er det, der hedder klik og hent. Så det er brugerne, der har siddet derhjemme og forberedt sig og købt hjemmefra og hentet det ned i Bilka. Det fortæller alt om adfærd. Her, tøjeksperten, de er også begyndt på det inde på deres website. Hvis jeg vil købe de her shorts, så kan jeg vælge at lægge mit kur og købe dem online, eller jeg kan hente varen i butik, til det siger, at jeg kan reservere den. Så det er at gå ind og kigge på adfærd. Så helt overordnet set, så handler det om, skal man have succes på digitale medier, skal man gøre det, som man altid har gjort, og tilpasse den adfærd og den teknologi, man har til rådighed. Vi har efterhånden arbejdet med en del storcenter, blandt andet Waves, hvor det handlede om, at altså, de har altid sendt et katalog ud, og der er ingen tvivl om, at det er nok ikke fremtiden, for det er dyrt, og der er dårlig effekt på det. Men det så handler om, hvordan kunne vi gøre det, som de altid har gjort, og så få det over på digitale medier, og rigtig meget fokus på mobilen selvfølgelig. Så ikke bare et tryk katalog i Flip, som man ikke kan læse og lægge Zoom, men rent faktisk tilpasse det til adfærd. Så jeg vil godt lige hurtigt løbe igennem, hvad vi har gjort hos Waves, så kan I selv gå ind og kigge på det. Udover de ting, som der skal være, så har vi to ting for at imødekomme den her adfærd. Vi har et inspirationsunivers, og så har vi et univers, der er mere produktorienteret, så det kan være et tilbud eller nyheder for butikkerne. Klikker man sig ind på produktdelen, så er der en masse produkter, og det, som der er finden her, det er, at butikkerne selv har deres egen adgang, så de nemt og hurtigt kan lægge produkter op. Det kommer jeg tilbage til. Men hvis jeg så sidder herinde og siger, at jeg vil godt se på den gryde, så kan jeg se, hvad den koster, jeg kan få den til min shoppingliste, så jeg kan tage den med på mobilen, jeg kan se, hvor jeg kan købe den, jeg kan scrolle ned, så kan jeg se flere produkter og tilbud og nyheder fra den her butik. Så det er sådan set basic, sådan det fungerer, og det svarer jo sådan lidt til annoncerne i et katalog, hvis man skal skære det sådan groft. Så er det inspirationsdelen, som man også har gjort meget af i katalogerne, så det kan være, at jeg godt vil lave en skøn chokolademus, så kan jeg klikke her, så kan jeg se et lækkert billede, noget tekst. Vi har lavet en video, der viser, hvordan man laver den bedste chokolademus. Så på den måde så arbejder vi også med content-delen. Man kan scrolle ned, og så kan man så se de produkter, som der hører til det her billede, får det til sin shoppinglist, og på den måde så kan man huske, hvad det er, man skal købe, når man kommer ned i centret. Vi har også lavet det til mobilen. Det fungerer på samme måde. Der har vi bare en lille detalje, og der man kan gå ind og se en oversigt over alle butikkerne, og så kan man vælge sine favoritbutikker. For vi vil godt prøve at skabe sådan den ultimative skræddersyde shoppingguide. Så hvis jeg har nede på min mobiltelefon Waves, så hvis jeg kommer ned i Waves, eller er derhjemme, eller bare vil have noget inspiration, så trykker jeg her, så kommer jeg ind, og så er der kun produkter, som er målrettet for det, som der er mine yndlingsbutikker. Helt simpelt. Hvis man er en butik, vi har udviklet et system, som alle butikkerne har adgang til, både på desktop, men også på mobilen. Så står jeg nede i min butik, så trykker jeg bare en gang her, så kommer jeg ind, så kan jeg skrive, nu er det en lampe, den er flot, hvad koster den, hvilken dag udløber den. Så kan jeg lige tage et billede, jeg kan trykke her,
Så tager jeg et billede, og så trykker jeg send, og så ryger det med det samme op på website og mobilsite. Super nemt for butikkerne. Og det er faktisk sådan, at i de center, som bruger det her system, de får vist imellem 500 og 1000 produkter hver eneste dag. Så hvis I er et center, så hvor mange produkter får I vist hver dag? Så det her, det giver jer altså en mulighed for at gå ind og arbejde med den her adfærd. Det giver jer også noget content, som I kan bruge på alle mulige andre platforme. Her der er det i Rosengårdscenteret på Facebook. Nu er der udsalg. Jeg kan ikke klikke nogen steder, så jeg scroller bare ned på Facebook og siger, nå, ja, okay, men så kører jeg videre. I stedet for, at man kan klikke og tage dem videre. Det er det, man kan på Waves. Her der kan jeg så se noget inspiration. Pak strandtasken. Måske ikke lige så relevant i hvert fald ikke, det er at lave det her blogindlæg. Men så kan man så klikke sig over, og så læse mere omkring det. Se de her produkter, få det til din shoppinglist, og så egentlig bare komme videre. Man kan også bruge det som Waves har altid deres nyhedsbrev, fordi det er her, vi også kan bruge content. Nogle udvalgte nyheder og tilbud, som de har hernede. Så det handler om at kigge ud af vinduet. Nu illustrerer det ved Netflix og Blockbuster, fordi Blockbuster så ikke den adfærd, som brugerne havde. De ville hellere sidde derhjemme, og dermed blev de overhalet. Så som butik, eller detailhandel, eller center, der skal man vide, at 62% af dem, som der køber noget i en butik, de har fået deres inspiration online. Centerne har en kæmpe fordel. De kan stå sammen omkring det her og lave en fed shopping-univers. Jeg håber, at I synes, det var interessant. Jeg håber, at det er noget, som I kan bruge. Og vil I høre mere omkring det her, gå lidt mere i dybden, jamen, så er I velkommen til at tage fat i os.